Hej alle sammen og velkommen til, det er Charlotte her, og jeg vil i dag vise, hvordan jeg laver denne her effekt på et kort. Og til det, der skal jeg bruge en pensel. Den har et forholdsvis stort børstehoved, for at den kan have mere vand. Så skal jeg bruge et glas vand, akrylmaling, den er her sort. Det er et stykke papir, jeg skal bruge. Og for at jeg kan give det lidt flere effekter end bare prikkerne, så har jeg valgt at bruge denne her gamle stencil fra Crealis og en Distress Oxide, og der har jeg valgt at bruge Twisted Citron. Derudover så bruger jeg dejen her, der hedder Tillykke. Der følger med i sættet en ekstra ting, hvor der står Tillykke med dagen. Og så skal jeg bruge en kortbase, som jeg har foldet og gjort klar. Og den skal jeg først bruge til allersidst. Nu går jeg i gang, så jeg fjerner lige det her. Og lad denne her ligge, så man kan se, hvordan resultatet måske kommer til at blive. Det er det, der er så sjovt ved det her. Og selvom det her ser meget godt ud, så er det ikke sikkert, at det kommer til at se sådan ud på denne her. Fordi det sådan er tilfældigt, hvor pletterne lander. Så jeg tager min pensel og min maling. Og åbner min maling, hvis ikke den sidder fast her. Sådan. Og tager en lille klat ud på mit arbejdsbord. Man kan nok ikke se det, det var sådan en meget stor klat. Men det betyder ikke så meget. Så tager jeg vand. Der er et glas vand heroppe. Og så lægger jeg noget vand ud på bordet. Eller på min arbejdsplade her. Og så kan jeg gå ud og blande malingen ind i. Og så fungerer det faktisk lidt ligesom vandfarver. Jo mere vand jeg tager, jo mere lys bliver den. Så vil den gå over en grå nuance i stedet for. Og lidt mere vand. Der må helst ikke sidde klumper, som man kan se her. Måske på penslen, der gør det, kan være, at jeg kan gøre sådan her. Der sidder sådan en ordentlig klump deroppe. Det må der helst ikke. Så den prøver jeg lige at fjerne lidt her. Og så ind og tage vandet. Sådan der. Og så kan jeg gøre sådan her. Så kan jeg sidde og slå ud på penslen. Og sådan tænke, så skal den lige have lidt der og lidt der. Når man så er tilfreds med sit resultat, så kan man stoppe. Jeg synes, det ser meget godt ud. Og så husk at rense penslen i vandet. Så dur den igen næste gang. Jeg plejer lige at tage en vådserviet også, som jeg har her. Og så kan jeg lige gøre sådan her, og så er jeg sikker på, at den er ren, og der ikke sidder noget gammel maling i. Så holder penslen meget længere. Så kan jeg tage min klud, fordi at det er glaspladen fra Tim Holtz, jeg bruger. Og lige fjerne malingen. Og en vådserviet mere her. Og lige tørre bordet rent. Nu er det jo så meningen, at det skal tørre. Og den proces, den kan tage et godt stykke tid. Så jeg plejer at tage mit embossing heat tool. Min varmepistol. Og give den gas. Så går det lidt hurtigere. Sørg for, at der ikke er noget, der er vådt. Sørg for, at det hele er tørt, så jeg kan arbejde videre med det. Og give det noget farve på. I mellemtiden, så kan jeg jo sige, at jeg håber, I vil abonnere på min kanal og følge med i alle de andre kommende videoer. Og de videoer, der i forvejen ligger. Der er lidt om farvelægning og lidt om noget opbygning af kort og sådan noget. Og det her er jo så en video om pletter. Og hvor man så kan lægge noget farve ind og bruge stencil og dej til at give det et fedt look. Så tror jeg, den er ved at være der i hvert fald. Og væk med embossing-toolen. Jeg er bare lidt i tvivl om. Nej, den var tør. Så den tør og klar. Jeg rykker lige den der, så jeg kan være her. Så tager jeg min Distress Oxide og mit blending tool og min stencil. Jeg synes bare, den er ret fed, fordi der er alle de her runde cirkler ind imellem hinanden. Og jeg kan bruge det stykke på den, jeg har lyst til. Og så tænker jeg, at jeg vender den faktisk om, sådan så det her kommer til at være heroppe og få noget effekt fra stencilen her. Så for at det ikke bliver for firkantet med den form for ramme, der egentlig er omkring stencilen,
Så prøver jeg at lægge det sådan, så det kommer til at blive ret fedt. Forhåbentlig. Og så propper jeg sværte på mit blending tool. Og så gør det ikke noget, at den har lidt mere farve inde i midten. Så det sørger jeg for, at den har. Sådan, så den stille og roligt kan fade ud til kanterne. Så ikke så meget farve på ud mod kanterne og ind mod midten her. Men mere farve inden her i midten af stencilen. Og når så jeg kommer ud til kanten, så for at det ikke bare bliver en sådan lang streg, så prøver jeg at køre det, så man stadig får effekten af cirklen, når jeg så løfter min stencil op. Der hvor jeg synes, der skal meget farve på, der sådan tværer jeg den lidt ud. Altså tværer den ned mod papiret. Og så dupper jeg sådan stille og roligt. Stadig tværer lidt, men jeg trykker ikke så hårdt. Og der hvor der næsten ikke skal være noget farve, der dupper jeg. Eller kører meget blidt med mit blending tool. Og så kan jeg løfte den op. Og så har den her fede effekt. Så vil jeg gerne have, at der er lidt her. Og lidt op i hjørnet her. Jeg vil ikke have, at der er så meget heroppe. Fordi der kan jeg faktisk godt lide, at man så kan se den her splat-effekt. Så tager jeg mit blending tool igen. Og lægger ikke så meget, eller ja, både blending toolen og stencilen. Og lægger ikke så meget af den ind. Jeg skal bare lige have effekten af de her runde cirkler. Og der lægger jeg så lidt mere farve her. Ikke så meget. Sørg for, at tingene ikke rykker på sig. Så jeg kan bibeholde effekten fra cirklerne. Jeg plejer at sætte et stykke klisterbånd på bagsiden. Sådan så det ikke rykker sig helt vildt, og jeg kun skal fokusere på at holde denne her fast. Men allerede nu kan man se effekt. Og så vil jeg til sidst lægge en effekt heroppe. Faktisk sådan, det ser meget godt ud, at den går ned og rammer hernede. Rykker det lige lidt op her. At denne her cirkel vil gå ned og ramme ned til den cirkel. Og så det mønster, det her op, det vil give. Så jeg holder lige på begge steder. Giver den lidt ekstra farve i midten. Og så blender jeg ellers bare stille og roligt ud af. Og ned til her, uden for meget farve. Så skal jeg lige rykke fingeren. Ind mod midten igen. Det gør jeg altid. Når jeg lige dypper mit blending tool ned i min Distress Oxide, så starter jeg der, hvor den er mørkest, fordi der altid er mest farve der. Og så kan jeg så arbejde videre ud, eller videre ind imod midten på kortet. Og få en fed effekt. Så nu har jeg lavet baggrunden til det kort, jeg godt kunne tænke mig. Så jeg rykker lige alle farven. Og så vil jeg nu tage mit basekort og vende motivet eller baggrunden om og tage min dobbeltklæbende tape og finde enden. Den var der. Og give den rundt i kanterne her, så jeg kan sætte den på kortet. Sådan her. Og lige den sidste side. Og fjerne det, der sidder oven på klisteret. Det er godt en gang imellem være en udfordring, men for det meste, så går det jo meget godt. Sådan her. Så tager jeg min base. Og så havde jeg jo besluttet mig for, da jeg lavede baggrundsfarverne her, at det her oppe, at det skulle vende den her vej. Så i dag kommer det til at blive et kort, der står vandret, og ikke lodret for en gang skyld. Så jeg sætter min baggrund på, giver den lige et tryk hele vejen rundt, fordi den jo har fået varme, så kan baggrunden der godt lige at bukke sig en lille smule, og det havde den så også, så det må jeg lige rette ud, sådan her. Og så vil det så komme til at stå sådan her. Og så kan jeg tage den die her, jeg har valgt at bruge, hvor der står tillykke på. Og den vil jeg så have centreret, men stadig sådan, så at den skiller sig ud fra alle pletterne, jeg har lavet. Jeg lægger den lige her, så man kan se. Og så tager jeg min lim, Tacky Glue.
Og så giver jeg den jo selvfølgelig noget lim her. Jeg lægger den lige her. Jeg ved godt, den er lidt svær at se, men jeg skal heller ikke ramme ud på baggrunden. Ikke før den skal sættes på. Så jeg lægger lige noget lim på. Lim. Ikke for meget, ikke store klatter, fordi så vil man kunne se det, når den tørrer op, og man kigger ordentligt ned på kortet. Så den får lidt pletterhister her. Så jeg også er sikker på, at den tager fat på baggrunden selvfølgelig. Og bare lige små. Og så mangler den lige en lille en der. Og så kan jeg lige tage. Jeg har sådan en pincet her, som lukker sig selv, når jeg trykker på den. Det er meget nemt, når man lige skal have de her ting på, og man gerne vil have, at det sidder lige. Så jeg skal ikke gøre noget, den gør arbejdet for mig. Og så kan jeg, også inden jeg har valgt, hvor den skal sidde, sådan prøve, og det kunne se meget godt ud, at pletterne derinde imellem gik ud, altså sad imellem Tillykke, eller de to eller. Eller jeg kunne sådan rykke på det, indtil jeg ligesom er tilfreds med, hvor det skal sidde. Jeg synes, det ser meget sjovt ud lige her. Så der sletter jeg mit Tillykke. Sørg for, at det sidder lige. Og så trykker jeg det selvfølgelig ned imod baggrunden. Så er der også en plet til i'et. Jeg vil ikke lige tage den frem, fordi den er meget lille, så for den ikke bliver væk. Og så lige en lille klat lim, der hvor prikken til i'et skal være. Og så min lille plet. Og så tabte jeg den. Og lægger den lige herude igen på det hvide, fordi nu er den borte. Den er væk nu. Nå, så det var så ulempen. Det er fordi, den ligger der. Den er her. Og så kan jeg sætte min prik til i'et på. Og så er kortet faktisk færdigt. Super enkelt, sødt, flot tillykkekort. Med pleteffekt. Splat-effekt kan man vel også kalde den. Og lidt farver på. Jeg håber, I kunne lide det. Og tak fordi I så med. Ha' det godt.